østeuropæisk folketro er vampyren en genganger, der om natten forlader sin grav for at suge blod af sovende. Offeret syner hen lidt efter lidt og forvandles efter sin død selv til vampyr. Logbog. Skånder den. Demeter. Destination. Varna. Whitby. England. Den 6. juli blev vi færdige med at tage lasten ombord. 50 trækasser med jord. Satte sejl ved middagstid. Østlig vind. Frisk. Besætning. Kaptajn. Første og anden styrmand. Kok. Og 5 matroser. Radioteatret. Vi opfører nu anden del af Dracula. En sandfærdig beretning i 3 dele om vampyren fra Karpaterne, frit efter Bram Stokers roman Dracula. Den 16. juli. Efter at have passeret Bosporus, meldte første styrmanden, at et medlem af besætningen, Petrovski, savnedes. Den 17. juli. Holgeren kom ned i min kahyt og betroede mig, at han mente, vi havde en blind passager ombord. Han fortalte, at han på sin vagt havde søgt ly under en stormbyge og så en høj, meget tynd mand, klædt i kappe, komme op ad kahytstrappen, gå over dækket forud og forsvinde. Jeg har besluttet at lade skibet gennemsøge fra mast til køl. Kæreste. Jeg er sådan længe til efter at se dig. Og havet. Hvordan ser det til, du Whitby? Synes du ikke, vi først burde komme ud til drosjen? Jo, naturligvis. Men jeg er så spændt. Forresten har jeg ikke noget nyt at fortælle. Der er hyggeligt i Whitby for øjeblikket med koncerter og udstillinger. Jeg får spaceret en hel del. Nå, jeg har ellers hørt nogle slemme rygter om dig og en vis høj, flot, mørkkrøllet gentleman. Du burde skamme dig efter ondsindet sladder. Nå, noget
ærter om det. Jeg har været til koncert med en gentleman, som svarer til beskrivelsen. Han besøger os tit. Han og mamma kommer så godt ud af det sammen. Det er Arthur Holmwood. Og jeg elsker ham, Mina. Jeg tror også, han elsker mig. Det er jeg glad for, Lucy. Vi traf med også en anden herre, der lige ville være noget for dig. Hvis du ikke allerede var forlovet med Jonathan. Jeg er så urolig for ham, Lucy. Det sidste brev, jeg modtog fra ham, var dateret den 9. maj. Og der skrev han, at han nok ville påbegynde sin hjemrejse fra Transylvanien om en uges tid. Men nu er det den 24. juli. Ganske vist fik jeg et brev i går fra Mr. Hawkins, du ved, om at han lige havde modtaget et par linjer fra Jonathan. Jamen, så er der jo ikke noget at være bange for. Du kommer helt forskrækket. Jeg har nu en følelse af, at noget ikke er, som det skal være. Mina, du skal se, Jonathan kommer snart, og indtil da skal vi bare hygge os. Ikke sandt? Han er nu ellers et glimrende parti. Hvem? Den gentleman, jeg fortalte dig om. Dr. Seward. Han er meget smuk. Velhavende. Doktor. Meget dygtig. Jeg tænkte bare, han er kun 29 år, og allerede leder af en stor sindssygeanstalt. Han kommer tit og besøger os. Jeg tror, at han er en af de mest beslutsomme mænd, jeg nogensinde har truffet. Han har en mærkelig vane med at se en lige ind i øjnene. Lige ind i sjælen. Han siger også, at jeg er et interessant psykologisk studium. Og hvad så med Mr. Holmwood? Ja, hvad med ham? Lucy, tag dig nu sammen. Jamen, jeg elsker Arthur. Det må du tro. Det er forresten også Arthur, som har introduceret ham hos os. De er gode venner. Nå, så må det jo være helt i orden. Hvorfor kan en pige ikke gifte sig med 2 på en gang? 2? Eller 3? Eller så mange, der gerne vil have hende? Jamen, kæreste dog. Lucy, din lille tosse. Fortæl nu hellere det hele fra begyndelsen. En ulykke kommer sjældent alene. Ja, her følger jeg 20 til september, og har allerede haft 2 ægteskabstilbud. Har de friet til dig begge 2? Ja. Er det ikke forfærdeligt? Mina, jeg er så lykkelig. Men du må holde det hemmeligt. Det må love mig. Men jeg sagde kun ja til Arthur. 24. juli. Det er som om, der hviler en forbandelse over dette skib. Allerede 2 mand for lidt, og vi er på vej ind i Biscayen med hårdt vejr forude. Panik blandt mandskabet. De vil have dobbeltvagt, da de er bange for at være alene. Styrmanden er rasende. Juli. En ny tragedie. Da morgenvagten kom på dæk, kunne han ikke finde andre end rorgængeren. Skibet er nu uden anden styrmand. Første styrmand og jeg går bevæbnet fra nu af. Det smukkeste sted i hele verden. Whitby Abbey. Ja. Der er igen nogle grave, som er forsvundet siden sidst. Kirkegården skrider lige så langsomt i havet. Havet gav havet 2. Ikke hvad man siger her på egnen. Nej. At klokkebøjens kimen varsler for lidt. Snak. Vi kan jo bare spørge gamle Swalls. Er det sandt, hvad siger Mr. Swalls? Hvad siger de, Emil? At
Klokkebøjens kimen varsler forlis. Det er noget sludder, mis. Råber stop. Noget sludder. Alle de hersens forbandelser og åndens syn og bøgemænd, de dur kun til at sætte folk fluer i hovedet. Se dem omkring, mis. Se alle disse grave her. De løfter hovederne og knejser af stolthed, ikke? Du går det ej. De er ved at vælte omkuld under vægten af alle de løgne, du står brændet på dem. Herunder hviler, eller hellighed mindet om, så er der ikke et eneste sølle lig under halvdelen af dem. Og mindet om de døde, det er der ingen, der bryder sig om, end sige helliger. Men alle disse gravsten kan da ikke lyve. Ikke det. Der er vist grumme få af dem, der ikke lyver. Jeg, Jonathan Swartz, fuldbefaren sømand. Jeg siger, at de fleste af de grave her er lige så tomme som gamle Dons tobaksdåse fredag aften. Er det løgn, hvad jeg siger? Se nu for eksempel den der, mis. Hvad står der på den? Edward Spencer, skibskaptajn, myrdet af pirater ud for Andres, april 1854. 30 år gammel. Og hvem bragte ham så hjem, mis? Og begravede ham her? Men selvom de har ret, så er stenene sat til glæde og trøst for de efterladte. Til glæde og trøst. Nej. Se nu for eksempel stenen. De sætter på, Miss Lucy. Hvad står der på den? Helliget mindet om George Cannon, som døde i håbet om en snarlig opstandelse, faldet ned fra klippen på Kettlenæs. Denne sten er sat af en sørgende moder over hendes højt elskede søn. Jeg kan virkelig ikke se noget morsomt i det. Det er fordi de ikke ved, at moren var et helvedes kvindefolk, som hadede sin søn, fordi han var vandskabt. Og sønnen havde sin mor i den grad, at han begik selvmord, for hun ikke skulle få glæde af hans livsforsikring. Hun ikke ærkeengel Gabriel dør af grin, når Georgie kommer stæstende med gravstenen balancerende på sin pukkel og beder om at få den regnet med som et godt vidnesbyrd over hans jordiske liv. Jeg har siddet på en selvmorders grav. Det tager de ingen skade af, mis. Det kan jo være, at stakkels Georgie bliver glad over at have så yndig en pige siddende på skødet. De skal ikke ærge dem over, hvem der ligger under dem. Ja, så er det tid at tørre det ind. August. Under Englands kyst. Kun jeg selv til at klare skibet. Stadig tåget, som solen ikke kan trænge igennem. Jeg tør ikke gå under dæk, så jeg måtte våge hele natten. Jeg så ham. Gud tilgive mig. Men det er bedre at dø. Mr. Hawkins. Giv mig det. Nå, så sig dog noget.
her er jeg lige ved at brække både arme og ben for at give dig brevet, og så... Hvad er det, Mille? Er det noget alvorligt? Stadig intet fra Jonathan. Mr. Hawkins skriver, at han ikke har modtaget noget fra Jonathan siden 23. juni. Og det er den 6. august. Lucy, hvad skal jeg dog gøre? Bare han ikke er syg. Han ville bestemt have skrevet ellers. Nej, Mr. Swords, ikke nu. De kan jo se, at Miss Murray er ked af det. Der var ellers noget, som jeg gerne ville sige til Miss Murray. Ja? Jeg er bange for, at jeg må have chokeret dem forleden med alle de grimme ting, jeg fik sagt om de døde, Miss. Det gjorde de rigtig nok. Jeg har mareridt over deres døde med eller uden gravsten. Jamen, det er jeg ked af, Miss. Jeg mente det ikke. Og det vil jeg have, at de husker, når jeg er borte. Hvor skal de derhen? I døden, Miss. Vi gamle, der står med det ene ben i graven, så at sige, kan alligevel ikke lide at tænke på døden. Ja, det var jo derfor, jeg tog lidt let på det. For at opmuntre mit gamle hjerte en smule. Hvorfor skulle de da også dø? Og Gud velsigne det, Miss. Men jeg er ikke bange for døden. Jeg ønsker bare ikke at dø, hvis jeg kan blive fri. Hør. Den gamle er ved at visse len allerede. Fy, Mr. Swords. Nu gør de jo nar igen. Jeg siger til mig, gamle mand. Jeg kan slet ikke komme ud af vanen med at lave sjov. Men skulle han komme denne nat, så vil jeg ikke væve mig ved at følge hans kald. Livet er ikke andet end venten på noget. Og døden er alt, hvad vi kan stole på. Måske er den i vinden der, ud over havet. Den bringer vrag og forlis med sig. Og 2 sår. Der er noget i denne vind. Og skyernes hærskare bag den, der lyder, ser ud og lugter som døden. Jeg kan mærke, at han kommer. Herre, lad mig svare glad, når der bliver koldt på mig. Hvad er det for et skib derude, Mr. Swords? Nå, hende. Ja, jeg så hende, før jeg kommer op. Jeg kan ikke blive klog på hende. Hun er vist en roser, så vidt jeg kan se. Hun farer rundt på den særeste måde, som om hun slet ikke kan bestemme sig. Se nu der. Skifter kurs på hvert vindstød. Hende kommer vi nok til at høre mere til, før stormen har lagt sig. Vi har oplevet en af de største storme i mands minde. Med både mærkelige og enestående følger. Med en hastighed, der forekom utrolig, blev hele naturen gennemrystet som i krampe.
Inden længe opdagede kystvagten en skonnert med alle sejl sat, og vi overværede århundredets mærkeligste forlis. Mellem skonnerten og havnen ligger revet, og med den retning vinden blæste, var det umuligt for skibet at ramme indsejlingen. Men så stod vinden atter om i nordvest, og da havgusen trak væk, så vi skibet igen mellem pigerne, styrtende hovedkurs frem for vinden, springende fra bølge til bølge, og nu sikkert i havn. Nu fik vi forklaringen på dets mærkelige opførsel. Surret til roret stod et lig, der svajede fra side til side. Ellers var hele skibet forladt. Da spøgelsesskibet løb på grund, sprang en kæmpe stor hund, eller ulv, op fra lasten og op på dækket. Den sprang i land og løb direkte mod Ketelnæs og forsvandt så i mørket. Man fandt kaptajnen fastsurret ved sine hænder, den ene oven på den anden, og mellem den nederste hånd og rorkransen var der et krucifiks. Rosenkransen lå rundt om både håndled og ror. Skibets eneste last var 50 kister jord, adresseret til et sagførerfirma, Billington og Søn i Whitby. Til dig. Midt i den flammende brand, medens mit hjerte lurer, sagde man til mig, foretrækker du at se hende, eller drikke en livlig slurk af frisk kildrent vand? Hvad ville du da svare? Se hende og dø. Åh, hjerte, der er blevet så blødt, siden det indfattede i dig salamanders ædelstene. Lucy? Lucy? Er der sket noget? Vågn op, Lucy. Du har mareridt. Hører du? Vågn op. Mina. Hvad er der sket? Ikke noget, skat. Du har bare haft mareridt. Jeg hørte en masse hundekø og hyle. Så så jeg noget. En mand. Høj og mørk. Med øjnene som solnedgangen. Jeg følte noget på en gang sødt. Og meget bittert. Og jeg sank ned i dybt grønt vand. Og der lød sang i mine ører. Og så var det pludselig som om hele jorden skalv. Og jeg vendte tilbage. Det var dig, som ruskede i mig. Jeg så dig gøre det. Men jeg følte det ikke. Hold op, Lucy. Hører du? Hold så op.
Det er ikke morsomt. Undskyld. Men jeg var nødt til det. Jeg må hellere tænde noget lys. Og gjorde du mig dog bange. Men der er heldigvis ikke sket noget. Vi må se fra Arthur til Whitby. Hvad er det, du har på halsen? Du bløder. Gør jeg? Ja, det gør jeg vist. Og mit guldkors. Det er væk. Nej. Der var det. Gudskelov. Jeg må have slidt kæden i tu. Det er en gave fra Arthur. Det ligner slet ikke en rift. Det ser mere ud som mærker efter nålestik. Eller et bid. Kære Miss Murray, jeg skriver til dem efter Mr. Jonathan Harkers ønske, da han selv endnu er for svag til at gøre det. Han har været under vor omsorg i næsten 6 uger. Da han blev indlagt hos os, var han i en fremskreden fase af en hjernebetændelse, og derfor ikke ved bevidsthed. Men nu er alt godt igen. Han trænger til nogle få ugers total hvile her på sanatoriet, inden han kan rejse hjem. Stol trygt på os og modtag vor deltagelse og velsignelse. Deres søster Agatha, Budapest, den 12. august. De må være forberedt på chok. Deres forlovede har skæmmet sig meget. Jeg er kun en skygge af sig selv. De må ikke udspørge ham. Det vil belaste hans stakkels nerver for mad. Det forstår jeg, søster. Lad os se, om han skulle være vågen. Nej, han sover endnu. Hvordan er han egentlig kommet hertil? Han kom med toget fra Transylvanien. Konduktøren fortalte, at han styrtede ind på stationen ude af sig selv og forlangte en billet hjem. De gav ham en billet til den fjerneste station på strækningen, da de ikke rigtig kunne forstå ham. Og det var Budapest. I toget mistede han bevidstheden og kom således direkte herhen fra banegården. Til Dr. John Seward. Kære John, jeg vil bede dig om at gøre mig en stor tjeneste. Lucy Westenra, min forlovede, er syg. Meget syg. Det vil sige, hun lider ikke af nogen egentlig sygdom efter den lokale læges skøn. Men hun ser forfærdelig ud. Og det bliver værre med hende for hver dag. Kære John, jeg ved også, du holder meget af Lucy. Hun har fortalt mig om det. Og netop derfor beder jeg dig om at tilse hende. Jeg selv er desværre tvunget til at rejse hjem, da min far ligger for døden. Jeg er meget ængstelig for Lucy, og håber, du ikke svigter. Din ven for evigt, Arthur. Du kender mine tanker, kæreste. Og ved, hvad jeg mener om tillid mellem 2 mennesker, som elsker hinanden. Ingen hemmeligheder. Ingen fortielser. Jeg har været udsat for et voldsomt chok. Og prøver jeg at genopleve de frygtelige dage, snorte rundt i hovedet på mig. Jeg ved ikke, om det var virkelighed eller blot en gal mands drøm. Ja, alt har jeg nedskrevet i denne bog. Og du skal have den. Jeg ønsker at
starte forfra på mit liv. Og jeg ønsker, at mit nye liv skal begynde med vort ægteskab. Jonathan. Du må ikke græde, kæreste. Ja. Her er bogen. Tag den. Og behold den. Læs den, hvis du vil. Men lad mig aldrig høre mere om den. Goddag, John. De aner ikke, hvor lykkelige jeg er, for de kunne komme. Patientens tilstand er frygtelig forværret, siden jeg skrev til dem. Jeg aner ikke min levende råd. Hun er bleg som et lig. Jeg selv hendes tandkød har en voksgul farve. Åndedrættet er hastigt og pinefuldt. Ja. Hendes forlovede blev underrettet om forværringen i hendes tilstand. Jeg ville vente til jeg havde konfereret med dem. Jeg skrev til ham, at jeg havde tilkaldt dem, fordi jeg ikke var i stand til at fastslå årsagen til Lucys sygdom. Jeg må lige se. Du gode Gud. Jeg har vist glemt min taske i hans ring, John. Hvad var henten, så hvad skal jeg hen imens? Det er frygteligt. Der er ingen tid at spille. Hun er i færd med at dø af ren og skær blodmangel. Hun skal have en blodtransfusion, det skal være nu. Du må hellere gøre dig klar, John. Jeg henter lige mine sager. John, jeg fik dit brev. Jeg måtte komme. Hvordan? Undskyld. Må jeg præsentere professor Van Helsing fra Amsterdam, som jeg har tilkaldt. Arthur Hornwood, Miss Vestenras forlovede. De kommer så kaldet unge mand til deres forlovede syg. Hun er meget syg. De må hjælpe hende. De er jo nærmest til det. Hvad kan jeg gøre? Jeg vil give hende min sidste blodstrop. Ja, det turde det være overflødigt. Jeg forstår vist ikke rigtigt. Deres forlovede lider af katastrofal blodmangel. Og blod må hun have, ellers dør hun. Vi er lige ved at gøre klar til en blodtransfusion, og de skal være donor. Følg med, men vær stille. Hun må ikke få uroligt. Ja, kom. Gud. Shh. Tag jakken af og rul dit skjorte af mig. Nå, Miss Lucy. Her er deres medicin. Så rolig. Dr. Schwartz har bedt om min assistance. Så, drik nu ud. Se så nu. Løfter jeg til min smule. Så er det vist lettere at synke. Ja. Det var godt. Nå, er de klar over mig? Godt. Jeg synes, de skulle give deres forlovede et lille kys, mens jeg gør mig klar. Man ser sund og rask ud. Så det skulle ikke være nødvendigt at defibrere blodet. Enig? Enig. Hvad får de ud af de mærker på hendes hals? Ja. Hvad får du ud af det? Intet. De ligner mærker efter et bid. Og det kan vel ikke passe, vel? Nej, det kan det vel ikke. Kom så. Ja. Ræk mig til os sammen, Mr. Hornwood. Sådan. Ja, tak. The Pall Mall Gazette, 18. september 1906. Ulv undveget fra Zoologisk Have i London.
Bersiker, vi kalder ham Bersiker, var en af de 3 grå, der kom fra Norge. Han er en pæn, velopdragen ulv, som ellers aldrig har lavet noget. Det er sådan, at de satans ulve være, hva'? Deres ulve lader til at være nervøse over et eller andet. Ja, må ikke. De er sikkert frygteligt sultne ved synet af dem. Nej, de vil ikke synes om at få mig til middag. Kom her, broder. Kom. Sådan, broder. Smuk, broder. Pas på hånden! Det er sgu en ulv, de klør bag øret. Bersiker er farlig, hvis det passer ham. De gør mig ikke noget. Jeg er vant til dem. Vant til dem? Det må jeg sgu sige. Eller de er måske også i branchen. Branchen? Nej, ikke just i branchen. Men jeg er vant til dem hjemmefra. I Karpaterne. Og dermed letter han så på hatten og spacerer bort. Gamle Bersiker glåede efter ham. Nå, så i nat begyndte ulven igen at hyle. Lige før 12 gik jeg så en runde for at se, om alt var i orden, og da jeg kom hen til gamle Bersikers bur, ser jeg, at træmmerne er vredet til side og buret tomt. Jeg kan ikke sove. De mener vel, de ikke vil sove? Nej. Jeg er bange, John. Bange for at falde i søvn? Men hvorfor? Vi har alle behov for søvn. Ikke jeg. Søvnen for mig betyder kun gru og rædsel. Jamen hvorfor, Lucy? Hvorfor? Jeg ved det ikke. Og det er det, som er så forfærdeligt. Min svaghed kommer til mig i søvne. Derfor frygter jeg søvnen. Men kæreste, de kan sove roligt i nat. Jeg våger jo hos dem. Intet ondt vil komme her og forstyrre deres søvn. Kan jeg stole på det? Naturligvis. Jeg lover, at hvis jeg ser det mindste tegn på onde drømme, så vækker jeg dem med det samme. Vil det virkelig? Så vil jeg prøve at sove. Hvordan har så patienten det? Professor, jeg sov vist. Det gjorde du vist. Hvordan er det gået i nat? Godt. Ja, det er så. Lad os se på patienten. Krasser han imellem. Nej. Hurtigt. Hjertemassage. Ja. Hurtigt. John. Donor. Ja. Så det er hjernen. Ja. Ja, det er godt. Okay. Ja, tak. God aften. God aften, professor. God aften. Nå, hvordan kom det så? Ja, blomsterne skal til dem, Lucy. Professor van Helsing, dog. Men de skal ikke kun til øjenløst, de er også medicin. Jo, de skal ikke rynke på næsen. Men de behøver selvfølgelig ikke at spise blomsterne rå. De skal indtage dagkog. Disse blomster her sætter jeg i deres vinduer. Og en krans af dem hænger vi om deres hals.
så de kan sove trygt og godt. Tror de virkelig på den slags, professor? Ja, de skal nok få dem til at glemme deres bekymringer. De dufter som lige til svaner, som den ungdomskilde, konkvistadorerne søgte efter i Floridas sumpe. Jamen, det er jo hvidløgsblomster. Er det deres spøj, professor? Nej, mit barn. Det er ingen spøj. Der er en mening med, hvad jeg gør. Men jeg må advare den på det skarpeste ikke at modarbejde mig. Så, vær nu ikke bange. Jeg siger det jo kun for deres egen skyld. Der skal meget kraft i disse blomster. Men fortæl ikke til nogen, hør det. Ikke til nogen, at de har disse blomster på deres værelse. Det lover jeg dem, professor. Kom, John. Vi skal fælde kranse til Miss Lucys fortryllende lille hals. Ja, vi kommer snart igen. Er de ved at udøve trolddomskunster for at holde de under bort, professor? Det er jeg nok, John. Det er jeg nok. Hjælp mig dog. Store Gud. Det kommer igen. I det virkelige liv er en ulv jo bare et usselt bæst. Ikke halvt så dygtig som en god hund. Og Bersiker har aldrig været tvunget til at slås for føden, så han gemmer sig nok her i parken i stedet og ryster og skælver. Hvad fanden er det? Gud hjælpe mig. Det er gamle Bersiker. Hvad sagde jeg? Jeg vidste nok, at den stakkels dreng ville komme i ulykke. Har jeg måske ikke sagt det? Se nu bare. Hele hans fjes er fuldt af glasskår. Det er ikke muligt. Det kan ikke være sandt. Hurtigt. Hent noget konjak. Skynd dig. Værsgo. Giv hende med konjakken. Det er alt, hvad vi kan gøre, Johan Pikke. Kan hun klare det? Hvis det kun var en kamp med døden, vil jeg standse her, eller han får fred. For der er sandelig intet håb for hendes fremtid. Så er der puls igen. Hun er ved at dø, John. Men det gør stor forskel, om hun dør ved fuld bevidsthed. Og jeg tror, hvor han er. Du må hellere hente ham. Det er unødvendigt, professor. Er hun? Ja. Men det er hun. Nej, de må ikke kysse hende. Hold hende i hånden, det vil give hende trøst. Hendes tænder. Som en varulv. Min elskede. Kys mig. Jeg mennesker for deres.
egen levende sjæls skyld, så lad dog være. Det er forbi. Hun er død. Jeg antog hendes søvn for død, og hendes død for søvn. Omsider fik hun fred. Fred? Dette er kun begyndelsen, min ven. Kun begyndelsen. Radioteatret har sendt anden del af Dracula, en sandfærdig beretning i 3 dele om vampyren fra Karpaterne. Frit efter Bram Stokers roman, bearbejdet for radio af Peter Eszterhas og med musik af Antti Sundstrøm. Personerne var Dracula, Hardy Raffen, Jonathan Harker, Finn Storgård, Mina Murray, Karen Margrethe Bjerre, Arthur Holmwood, Michael Lindvad, Lucy Westenray, Sonja Oppenhagen, Dr. John Stewart, Jørgen Bukhøj, professor Van Helsing, Preben Lerdorf Ry, kaptajnen Otto Brandenburg og Swales Eli Pio. En videre medvirkede Ingolf David og Kirsten Rolfes. Lydteknik Erik Holmen. Instruktion Peter Eszterhas.